Nå, så prøver vi det her. Opel og forkyllingens nye session. Tag 2. Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Jeg vil bare lige rundt. Ja, bare. Altså, Sådan her. Ja, altså bare twiste den lidt. Rigtig flot. Prøv at se, den er faktisk fin, den. Hvad? Den er fin, den. Jeg tror, den har en ret... Jeg kan fandme ikke få min croissant sammen. Jeg vil bare lige... Jamen lige så stille. Prøv at se. Egentlig hvad med en trafikuheld. Ja. Jeg kan ikke se dig mod lige der, kan man? Jeg ruller stadigvæk, hvordan er. Ruller stadigvæk. Prøv at bæve den. Så lægge mig så skal jeg sgu heller ikke have over din måde. Jeg tror, det er fint nok, eller hvad? Ja. Nå. Sikkert, det er et stort busvalg. Jeg fik en chok. Shit. Prøv igen. Griner også svært. Jeg skal ikke gå sammen. Hold. Det var 2 grader, men. Jeg synes ikke, jeg kan mærke. Jeg kan mærke, at den kommer længere ned i halsen. Men. I keep me. Det kan jeg fandme ikke, mand. På den anden side. Ja, det synes jeg. Jeg prøver. Jeg vil prøve den. Jeg er også stedet for. Jeg kan ikke. Det kilder godt nu. Kom, kig. Jeg var lige ved det. Kæft, det ligner kraft ud den der. Det var overdænken med varm sne eller sådan noget. Hold nu, jeg vil være også god. Bare se lidt hår op. Bare stik sådan lige lidt op med. Nu skal papiret penetrere din næse. Savlet. Åh.
der en gang ud af det. Det kan jo ikke. Jo. Shit. God. Det er simpelthen så tæt på, kan jeg være. Men du begynder at grine i stedet for. Ja, det kilder også, hvad du siger. Ja, det er det. Come on. Ej, jeg skal sige. Ej, fy for satan. Ej, jeg skal puste næb, og så rører det igen. Okay. Så holder vi lige på det. Hvordan så det her? Var den der lys, eller hvad, Tom?